Çok güzel. Er vi her i Tax Shop? Hej. Goddag. Og er det Torben? Nej, Torben er kommet ud på tingene. Hvad Torben er synes du om fanget i turen sin indtil security. videre? Jeg glæder mig helt vildt. Hello? Hello. It's MTV Cribs. We're here to. Do you want to show us around? Yeah. Okay. At first, we can show you the bathroom. Oh. Mikkel here is just been showering, so it's a bit wet. Yeah. I can see that. Very small, but it fulfills our needs. Okay. Bathtub and Where's the toilet? toilet is behind the door. Oh, feet. It's wet now. We have a nice flushing. Cool. Trash cans of paper. Alright. 2 bottles of Xanax and Lovely. hair dryer. Lovely. Another mirror. One Okay. bed. A bed. A bunk beds. Bunk beds. Jacob right here. He's sleeping. Oh, what? He's sleeping. Almost. Almost. And Mikkel up here. Mikkel. We have Torben here. Torben. Hello, Torben. Welcome to our crib. It's We have Yeah, amazing. our nice Welcome Joseph to the room. right here. Oh, He's a Tidy. messy boy. looks tidy. Okay. Then we have Espen over Hello, here. Esben. Fantastic chocolate. Oh, From chocolate. Butler. From the chocolate factory. Yeah. Oh, And me myself, I live down here. lovely. Okay. Maybe I'll show you the view. Oh. If you just step on the... Oh, we can see down there, there's buses, people. We have very central. And the Revelation out there. Very central local. Cool. So, that's the tour of our room. Okay. Thank you until next time. Okay. So I have to leave now. Oh. Yeah. Okay. Okay. Can you find out yourself? Yeah. I think. Where's the closest? Oh shit. Var det et godt besøg? Ja, det er fantastisk. Det var godt. Hvad lavede du? Var det nummer 1 eller 2? Det er en film om vores tur, eller hvad? Dagens videolog. Har du haft en god tur indtil videre, Esben? Ja, men det har været skønt. Ja. Jeg har været ude i shop. Har du? Hvad har du købt? Jeg har købt... Lidt. Har du købt klint? Ja, den her. Ej. Smukt. Goddag, Jan. Goddag. Hvad skal vi opleve i dag? Hvad har vi oplevet i dag? Vi har oplevet den danske ambassade, hvor en sød lesber, navn Rasmus, fortæller os lidt om livet som praktikant Der er et voksmuseum. i Irland. Så har vi nogle af os været ude forbi Google. Nej, ikke Facebook, Torben. Det var godt. Hvad skal vi lave mere i dag, Torben? Vi skal drikke en masse øl. Og når vi så har drukket en masse øl, så skal vi ud og shoppe lidt. Og så skal vi på 5-stjernet diskotek. Men hvad skal vi først, Josef? Altså, jeg vil bare gerne tilbage på Disney. Hvad skal vi i dag, Mikkel? Hvad er det, vi skal hovedsageligt? Hvad er vores program? Hvad står du på? Vi skal ud og se byen. Det var det, jeg ledte efter. Tonight we went to a pub Cold. called O'Reilly's. It was great. Where's the closest?
We're on the vlog again. Hey, good morning. How are you? Morning. I am great this morning. Look at the... Altså, vi har lavet resten på dansk, så du lige skal gøre det også. Det her, det er Markus. Markus, han har det ikke godt i dag. Du skal lige passe på. Altså. Vil du godt opføre dig Hvis han har ordentligt? noget, jeg vil sige. Vil du sige noget? Find lige Jakob, han så meget træt. Kaffe Max Espresso. Vlog. Vlog. Må jeg komme med min mening i forhold til 100 løb? Hvad? Ja. Prøv at stoppe den nu. Så kom med den. Har du ikke stoppet den? Nej. Jeg synes ikke, at man kan være bekendt som hundeejer og træne hunden til at løbe stærkt. Som hun allerede gør i forvejen. Det kan du have ret i, Torben. Det kan du have ret i. Har du haft en god morgen, Jakob? Det var godt. Vi slutter af for videologgen for nu. Kan du fortælle, hvad vi skal i dag? Okay, vi skal måske ikke ud og se det berømte fængsel. Vi skal med sikkerhed ud og se Guinness Og smage en masse øl. og smage en øl. Masse øl. Vi skal nok også ud og have noget at spise på et tidspunkt. Der kan vi starte vores vlog op igen. Så når man skal så kan du så bruge den kapskallen. Hej med jer to. Hej Alexander. Hvad har I oplevet i dag indtil videre? Vi har været inde og se fængslet, som I faktisk kan se i baggrunden. Utrolig spændende. Kilimanjaro. Og der har jo været stor indflydelse på irsk historie. Rigtig spændende. Og nu sidder vi og venter på at komme ind til Guinness og se, hvordan øl bliver lavet. Og måske også, hvis vi er så heldige, som man siger, lige at smage en lille Guinness der oppe i et flot glas. Sky Lounge. Så vi har været inde og se Galeman Go. Og så skal vi til Guinness Storehouse. Guinness, ja. Ja. Og hvad skal vi i aften? Der skal vi på... Så skal vi pop igen. Men karaoke bar. Og der, hvis nu Havre lige synger for. It's a beautiful day. Det var sjovere uden kamera før. Ja. Hvordan håber I sådan? Har I smagt en Guinness før? Ja, vi har smagt mange gange. I smagt mange gange. 4 gange på den tur her. 4 gange på den tur her. Ja. Kan I sådan give et hint til lærerne, hvis de nu, eller elever, der skal se den her, hvordan den smager, så de kan få et indtryk af det, før de prøver den derhjemme? Den er meget rund i smagen. Ja. Den rammer tungen, og så skaber ligesom nogle aerodynamiske følelser ind i munden. Og altså de ligesom eksploderer. Du kan sammenligne lidt med sådan en god gastronomisk oplevelse. Ja. Den har et godt flow i din... Nu hæfter jeg lige ved, at du siger aerodynamisk. Kan du uddybe? Jamen, det er fordi, at aerodynamisk det kan bruges i mange forskellige sammenhænge. Primært ikke omkring vin og øl, men i det her tilfælde, så rammer den nemlig sådan en aerodynamisk følelse af, hvor det hele i munden bare drejer rundt, og det hele svinger bare ligesom går i et. Tilfredsstiller den. Den tilfredsstiller på en helt anden måde. Den kilder alle de rigtige steder, som man siger. Det vil jeg sige, at det var ret beskrivende omkring en Guinness og hvad vi skal lave i dag. Mikkel. Ja. Hej med dig. Hej, Auke. Hvad var det, dig og Samuel lige snakkede om? Vi snakkede bare lige om hele turen heroppe igennem Guinness, når vi ender heroppe i sådan her fantastisk udsigt. Det er simpelthen en smuk tur. Hvordan har turen været indtil videre? Altså sådan Guinness-perspektiv. Hvordan har den været så? Den har været mere end godkendt. Absolut. Samuel, kan du fortælle os lidt mere ind i historien omkring hvordan din Guinness-tur har været? Sådan ind omkring, hvad der er sket på turen, ikke bare sådan godhed? Altså, først og fremmest så kom vi ud og ser en masse forskellige ting omkring øl og hvordan alle smagstyperne er. Og så kom jeg op og prøvede selv at skænke en øl, eller en Guinness som det hedder, og det var en rigtig fed oplevelse. Så ja, alt i alt har det været en fremragende dag, synes jeg. Og selvfølgelig så skal det afsluttes med at sige, at vi ender i denne, ja hvad kan vi kalde den? Hop.
Den her, den giver stød, hvis man ikke arbejder. Prøv at stoppe med arbejdsår. Flexer op i baren, pelser ligger bar og mærker på din kran. Knæppet hende godt, men ikke for godt. Ægte fuck mig stil, hun kan ikke få nok. Sidder stille og roligt, swiper lidt til venstre. Tinder-gamet er en point, fuck dødelige mennesker. 3 stykker snulle i min overmund. Trakter 6 liter, tro mig bri, vi har ingen bund. Skriver lige et opslag på fundamentum. Mangler ild, sniks noget fra Kanye's collection. Hvad så hurtigt? De gives har fået hiv, kan fortælle dig din nail pussy. Den er stiv, dyresnik, long line, rig far, slim jean, Rotens, player, 6 liter, Ralf Kabak giver 6 liter, jeg giver nyt hit ud nu, folk vil have fucking mere. Du er en fuckboy. Igennem, hvad der skete i aften. Jamen, meget kort. Det der sker, det er, at vi kommer med den her legendariske dansklub. Vi er hele klassen sammen, faktisk hygger os rigtig meget. Og så Esben finder en sød brasilianer. Brazilian woman. Jeg finder en sød brasilianer. Oplever kulturen. Og så kan jeg med lov for, at der bliver mundhugges med den brasilianer. Hold nu op, det ser bare bam. Nu siger du mødes med kulturen, og det var en brasilianer. Men er vi ikke i Irland? Hun er rigtig smuk. Jeg mente vloggen. Nå, vi står ved skranken her. Vi er ved at tjekke ind. Julie, kan du bringe os igennem din dag? Det skal du høre. Jeg skal kaste op, så jeg kan gå op på McDonald's toilet. Og så tager jeg 2 fingre i halsen, og så kaster jeg op. Og jeg har stadig skidt. Det tror jeg, Line bliver glad for at høre. Så, hun er super glad. I København Lufthavn. Ja. Vi skal til hjemme. Ja. Hvordan har din dag været til? Den er lige blevet en tand bedre, fordi jeg har lige fået at vide, at jeg har fået job ved Levi's. Jeg nærmer sig næste år i Tyskland. Man kan sige, at den startede ikke så godt. Den startede sgu ikke så godt. Men det er sgu ganske udmærket. Studieturs perspektiv. Ja. Uden subjektive ordninger. Hvordan har det så været? Altså, det har været en lidt hård morgen, fordi det var en lidt hård nat. Men det er faktisk gået rimelig smertefrit. Der har været lidt ventetid, men ellers så synes jeg egentlig bare, det har været... Det var godt. Det skulle være fint nok. Jeg kunne godt tænke mig at høre Lasses info. Du har fået det bedre igen. Ja, så jeg er ved at få det bedre. Det var godt. Ja. Hvad med Josefine? Hvad har hun at sige? Nå. Så er jeg, Jacob, her i Brande. Home. Sleep. Har det været en god tur? Meget. Det var godt. Ja, det er godt, indtil vi ses igen. Har du haft en god tur, Simon? Det har jeg i hvert fald. Det var godt at høre. Jeg har fået nye bekendtskaber i form af mange irske fyre.